fra Havleved i vuggestuen. Nu er jeg på vej ind for i Lidl for at få fat i noget morgenmad. Jeg er fucker sulten, mand. Købe noget morgenmad til Jørgen. Nu når jeg tænkte, at han skulle hjælpe mig med at filme, så kunne jeg godt lige købe sådan noget pålæg og sådan noget. Men idioten der ligger bare og sover lige nu, mand. Det er alt for tidligt for ham, det her. Jeg var også en idiot at sige, så jeg troede, det var klokken 11, jeg ville være hos ham. Men klokken er kun sådan lidt over 9. Halv 10. Så han ligger bare og putser over, han gør. Må se, om vi kan fat på ham. Men nu, hvad nu, hvis jeg ikke ryger? Jeg røg. Han ligger bare og koger den lille bobletrøn. Lille sovetrøn, mand. Jeg har ellers købt en helt dyre, du ved, pålæg og rugbrød. Jeg ved ikke engang, kan han egentlig. Han er jo glutenallergisk. Okay, det kan godt være, han ikke kan spise rugbrød, så det ved jeg. Eller knækbrød, det ved jeg ikke noget om. Men pålæg og Coca-Cola til morgenmad, det er en helt dyre, mand. Og så ligger han fucking bare og sover, mand. Åh, Jørgen, hvad fanden skal vi finde på at lave så indtil da? Tak for morgen. Er du vågen, hva'? Det er jo vågen. Nå, jeg skal lige til lægen. Jeg har fået noget sår her på min her, så det gør, at jeg ikke sådan rigtig kan bevæge min arm. Jeg skal lige ned og få det tjekket, så jeg har tid dernede nu, så lad os lige komme derned. Så har jeg været ved min læge. Faktisk første gang, jeg har været ved dem, fordi efter jeg flyttede. Så det var hyggeligt nok. Skal jeg lige ned og hente det der kræne der, så skal vi hjem til Jørgen. Lige få klippet video færdigt til i dag. Og så skal vi ud og filme. Super! Yes! Selvfølgelig så havde det ikke noget af det der kræne der. Fedt. Men nu er vi på vej ned til Lidl, fordi vi skulle lige have noget med hjem til Jørgen. Jeg skal have noget chokolade, kom jeg lige i tanke om. Salmiak-chokolade. Super! Så er der chokolade. Lækkert. Nu går vi lige udenfor og filmer den der spørg Kasper video. Lige får det ordnet. Og så, ja. Vi ses lige om et klip. Fuck. Sådan der. Så bliver vi ved at gå ind i de kamera. Åh, nej, det var mig. Så er det hele her på. Det skal bare over på computeren. Og så skal det redigeres. Så yes! Så er nu alle filerne overført til min computer. Og nu vil jeg lige hoppe i bad. Her ved Jørgen. Jeg blev tilbudt, om jeg ville bade, fordi jeg lugtede. Nej, fordi jeg skal til Nyborg her nu efter, og jeg når ikke hjem. Så har du gjort det klar til mig? Det har jeg. Super. Du kunne også have fået karbad, hvis jeg havde længere tid. Karbad? Oh. Ja, hvis jeg havde mere tid. Så kan vi ligge i karbad sammen. Mm. Så har man lige været i bad. Nu er man farlig fin. Tak for i dag. Vi ses. Så vi lige få noget at spise nu. Nu vil jeg tage til Nyborg. Og så ved jeg ikke rigtigt, om jeg filmer mere nu. Klokken er alligevel en del. Det ved jeg ikke, vi finder ud af det. Jeg er på vej til Nyborg i hvert fald nu. Så nødvendig skulle.